Velkommen til dig, Jimmy. Tak skal du have. Jeg tror, en del mennesker i Kolding ved, hvem du er, eller kender dig på en eller anden måde, eller har set dig. Eller... Ja. Fordi du er sådan lidt en multi... Altså, jeg ser dig som sådan lidt en multimand og multikunstner. Vil du prøve at fortælle sådan lidt? Fordi altså, det, jeg kender dig for, Jimmy, eller det, jeg har set, det er, jeg ved, at du har været med i noget af Frederiks, jeg tror, det er julekalender. Ja, det er rigtigt. Ja. Frederik, det er min kollega, der også laver tv. Ja. Jeg ved, du har deltaget i en masse teaterstykker og været statist. Og jeg ved, at du har set dig lave stand-up en dag. Ja. Med sådan en, hvad man kalder man en æselaften. Eller der, hvor de her nye upcoming ja. Deltager. Ja. Men vil du prøve at fortælle, hvordan... Hvor gammel er du? Jeg er 32. Lidt endnu. Lidt endnu. Ja. Men Jimmy, hvor længe har du været altså, inde i det her sådan lidt... Hvad kalder man det? Teater- og underholdningsbranchen? Jamen altså, hvis vi tager teaterbranchen først, så har jeg været i den i lige lidt over 21 år. Så det er næsten det meste af dit liv efterhånden? Ja. 10 år har du så været? Cirka 11? Ja, 12 måske. Hvad var det første, du lavede? Det første, jeg lavede, det var noget skolekomedie. For jeg lavede en historie sammen med nogle kammerater omkring indianer, hvor jeg spillede fortæller, og så fortalte det. Og det var super sjovt. Så var det der, du fik sådan interesse og tænkte, det kunne jeg godt tænke mig at gøre noget mere ved? Altså, jeg fik det faktisk tidligere, men tog det først rigtig seriøst i år 2000. Så interessen startede før 2000, men blev først altså en realitet i det nye årtusinde. Men vil du sådan prøve at følge seerne med sådan lidt op ad vejen? Hvad har du lavet sådan siden det der skolekomedie? Hvad sker der så? Jamen, så sker der jo det, at dyrker meget improvisation, leger sammen med mine brødre, og det har vi været rigtig gode til. Haft god fantasi, alle fire. Altså, skal det forstås på den måde, I har lavet teater hjemme til, eller impro? Det skal forstås på den måde, at da vi boede i Vejle på noget, der hedder Vardevej, der var der sådan bag ved huset, der var der en kæmpe stor skov, og en form for legeplads med bakker og alt muligt. Hvor vi simpelthen var tronset rundt og legede alt, hvad vi kunne. Var det sådan noget rollespil eller anything? Jamen, bare lidt rollespilagt. Ja. Og hvad så? Hvad gør du, tager skridtet videre og tænker, nu vil jeg prøve at gøre noget mere ved det her? Jamen, det er, da jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg var, men jeg ser en musical, der hedder Folk og Røver i Kardemommeby. Og så er jeg bare solgt, tænker jeg. Du var helt fortabt til det? Ja, fuldstændig. Og der tænker jeg, jeg skal være skuespiller. Der vidste du det? Ja. Hvor så du den henne, Folk og Røve kom og Gardemommeby? Jeg tror, at det var på en lokal skole i Jelling, da jeg gik i skole der. Men hvad kunne du mærke, at du tænkte, at du var draget til den her verden? Var det en følelse af fællesskab? Var det en følelse af... at du godt kunne tænke dig at stå der, fordi det kræver også noget mod? Lidt begge dele. En blanding? Ja. Hvad så herefter? Jamen, så passede jeg jo skolen, men altså, vi havde også drama og opsatte forskellige kan man sige, teaterstykker. Jeg kan ikke huske, hvad det var, for nu var det så mange år siden. Men altså, jeg kan huske på et tidspunkt, der... lavede vi sammen med flere forskellige skoler fra blandt andet Jelling og Vejle. En kæmpe, kæmpe show nede på Vejle Musikteater, hvor vi simpelthen stablede et show på benene. Så det var super fedt. Men hvad var din rolle der? Det var en cirkusartist eller sådan noget, tror jeg. Du har jo spillet rigtig mange forskellige roller, ikke? Jo, der har jeg. Efterhånden? Ja. Men hvad så? Har du taget nogen uddannelse, eller vil du kalde det autodidakt, eller hvad? Ja, altså lige nu, der er
autodidakt skuespiller. Men drømmen er selvfølgelig at tage en skuespilleruddannelse. Hvor vil du tage den hen? Jeg har lidt øje på en uddannelse over i København, som hedder Skuespillerskolen Ophelia. Ophelia? Ja. Men er det ikke dyrt? Og det er lidt pæret, ikke? Men, at uddanne sig? Ja. Det har jeg hørt. Men ja, det er så også 3 gode år, ikke? Jo, det er en gave til en selv, og man får en masse lærdom også om en selv, ja. I forhold til, det ved jeg, fordi det med, at vi har spillet her impro-teater og drama og sådan noget, men man lærer en masse om sig selv og sine grænser og prøver at bryde dem også. Ja. Ja, ikke? Men det er drømmen. Det er drømmen, ja. Ja. Men du drømmer vel også om, når du er færdig med det, at komme ud og blive professionel skuespiller? Ja, forhåbentlig. Hvilken form for, altså er det noget, der interesserer dig mere end andet, altså i forhold til det, altså er det teater, eller er det film, eller hvilket det? Altså, i starten var det selvfølgelig filmen, ikke? Og tv. Men altså, det er lige så meget det der med at stå på scenen. Og så, altså, det er ikke for, at det her, det skal ikke misforstås. Altså, jeg er sådan set lidt ligeglad med, hvilken rolle det er, jeg får. Det er ikke det, der er det vigtigste. Det vigtigste for mig, det er at være med til at fortælle en historie sammen med andre, og være en det del af holdet. Ja. Ja. Så også holdånden? Ja, præcis. Så for mig, der handler det ikke om, at stå ja, i front, kan man sige. Altså, jeg har spillet ensemble rigtig mange gange. Og har, vil du forklare til seerne, hvad er ensemble? Jamen, altså, ensemble, det kommer fra fransk og betyder sammen. Så det er sammenhold. Et ensemble, det består af, altså hovedsageligt, både mænd og kvinder, som både spiller skuespil, danser og synger. Som en helhed, ikke? Og det kan man for eksempel opleve i rigtig, rigtig mange forskellige musicals. En af de musicals, som er meget afhængig af ensemble, det er... My Fair Lady. Den er et andet, ja. Det var ikke den, jeg havde i tankerne. Men Chess, for eksempel, der er der et kæmpe, kæmpe kor, der synger over alt muligt. Men det gør jo også en masse for os, der sidder og ser det. Ja, altså, at der er et ensemble af det her... De her mange ekstra, som man skal ikke tro, at de ikke er noget for stykket, for de er faktisk rigtig meget en del af det hele. Absolut. De giver den der kæmpe oplevelse, ikke? Ja. Og suset i maven også, ikke? Ja, præcis. Hvor det måske egentlig ofte er nogle få personer, lad os sige 4-10-12, der ligesom er hovedpersonerne. Ja. Men det har en kæmpe betydning med det her, der sker omkring med dansen og sangen og koret, ja. Og alt, hvad der foregår, ikke? Ja, absolut. Det skal man ikke underkende. Nej. Nej. Men du har også lavet dubbing. Ja. Du har taget kursus i dubbing. Ja. Vil du ikke prøve at forklare os til scenen, for jeg tror ikke, det er alle, der ved, hvad dubbing er. Jo, altså, dubbing det er, at det er noget, man har arbejdet med rigtig, rigtig lang tid siden. Og du må ikke hænge meget på det, men jeg mener, at det var i starten tilbage i 50'erne, midt 50'erne, der startede man den allerførste dubbing. Og man har også dubbet for eksempel en tegnefilmsudgave af Fyrtøjet med H.C. Andersen. Men dubbing, er det, altså for seriens skyld, ja. det der med at lægge en stemme ind over en altså, tegnefilm eller andet, ikke? Uden at det skal blive for nørdet, så er det sådan, at dubbing, det er sådan at man lægger dansk stemme oven i et originalt lydspor, det vil sige, at de fleste gange, der er det på engelsk eller amerikansk. Men vi er også kommet ud for, at man måske laver japanske tegneserier, eller tegnefilm, eller norsk, svensk, tysk, finsk, whatever. Så det er at dubbe det originale sprog, uanset hvad det er, til dansk. At omforme det. At omforme det, ja, præcis. Men du har ikke, altså du har taget kurset, men du har ikke haft dopingopgaver? Ikke endnu, nej. Men det har du vel egentlig på sin vis lidt dengang,
Nu har jeg set bare sådan et par få klip, men jeg tror, det var en julekalender, du lavede sammen med Frederik og nogle andre. Ja. Men er det ikke der, hvor... Altså, nej, for der er I jo selv med. Ja. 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 Fisk. Men altså, det tætteste på en dubbingopgave, jeg har haft, det er, at da vi indspillede det her hørespil, som var en del af de ugentlige programmer på et tidspunkt, der indspillede vi selvfølgelig stemmerne hjemmefra. Så på den måde... Men det er også det der med, at jeg skal sidde hjemme og fantasere Jimmy, og tænke, okay, nu står der en sætning her, ja, og den skal jeg få til at blive levende. Mm. Fordi hvor ligger du trykket? Det har jo rigtig meget at sige. Ja, præcis. I forhold til dubbing, altså for at det ikke bliver monotomt, at man siger, ja, han gik lige hen og blev vred på hende der, ikke? Altså, ja. Det giver ingen mening. Nej. Der skal noget sving på og sådan noget, og noget, ja, tryk, ikke? Ja. Han gik lige hen og blev vred på hende der. Ja. Ja. Det gør noget helt andet, end hvis man bare flader den, ikke? Mm, ja. Så, og det tænker jeg, du har lært alle om på kurset. Ja. I sin tid. Altså på kurset, der går vi rigtig, rigtig meget ned i detaljen med, at lægge trykket lige præcis, sådan, så det giver mening på dansk, ikke? Mm. Og det er også det, der er rigtig svært som dubber, fordi at, du er koncentreret om rigtig, rigtig mange forskellige ting. Altså, du har hovedtelefonerne på, det er en ting, men i hovedtelefonerne, der hører du den amerikanske eller originale version, så hører du dig selv tale oven i det, den anden stemme. Og samtidig så skal du også lytte efter instruktion og bruge det til noget, og så omsætte det til, at okay, nu skal jeg derhen. Men altså, på de her kurser, der har vi nu rigtig, rigtig søde og dygtige instruktører. Vigtigt. Ja. Mm. Og de er så gode til at bibeholde den gode stemning, at sige. Altså, de er ærlige, selvfølgelig, men altså, ikke sådan, så de skiller egentlig ud, selvfølgelig. Mm. Men det, vi snakker om, for eksempel det med at lægge tryk på en sætning, fordi jeg har nemlig også været på et kursus en gang i forhold til nyhedsoplæsning. Ja. Og der fik vi sådan, for eksempel, nu tager jeg bare et eksempel, sådan en kort sætning, der hedder, nu siger den helt monotom, hvem er du? Hvis du så lægger den på den første og siger, hvem er du? Altså det kommer an på, hvor ligger trykket. Hvem er du? Ja, hvem er du? Ja. Hvem er du? Ja. Mm. Det kan siges på flere måder, hvem, ja, er du? Ja. Men hvis du så lægger det på den midterste og siger, hvem er du? Mm. Så er det sådan en spørgende, ikke? Sådan, ja, undrende. Mm. Altså det er så vigtigt der, hvor man ligger trykket. Ja. Det har en kæmpe ting at sige. Ja, præcis. Ja. Hvad har det været det sådan mest spændende, hvor du sådan virkelig kom hjem og tænkte, det var en fed opgave? At der er måske flere? Altså, tænker du på teater eller alt, noget? Hvad du har lavet. Okay. Altså det, der har sat et virkelig stort aftryk i mig, det er... den gang jeg var med til at lave en forestilling, der hedder Circle of Life. Mm. Fordi at jeg er kæmpe Elton John-fan. Mm. Og altså, bare det at være til audition, det var... Altså, jeg har aldrig nogensinde været så nervøs til en audition. Og alligevel så gik det bare, altså som smurt i olie, faktisk. Mm. Altså, jeg skulle nive mig selv i armen, da jeg fik den der mail for, der stod, jamen, velkommen på holdet. Jeg var så glad. Ja, altså, jeg var simpelthen så glad, så jeg simpelthen ikke kunne beskrive det. Mm. Og det her med, at jeg skulle stå og fremføre ens idols sang, ikke? Mm. Altså, aften efter aften efter aften efter aften. Ikke? Hvad var det for en sang? Altså, hvad blev din rolle i det? Jamen, var det en musical? Det kan man ikke kalde det. Det var mere, hvis man skal klassificere det, så vil jeg sige en form for cabaret. Ja. Det kan også være en teaterkoncert. Vi vakler lidt mellem begge dele. Fordi altså, der var ikke nogen replikker i, så på den måde er det ikke rigtig en musical. Nej. Sådan ser jeg på det. Men hvor blev det spillet hen, Jimmy? Det blev spillet på Dronning Dorothea Teatret. Ja. Med stor succes, hvis jeg må være så fri. Absolut.
med stor, stor succes. Hvad fik du af rolle der? Du siger, du skulle synge et nummer. Ja, jeg kom til at synge flere forskellige numre. Hvad var det for nogle numre? Jamen, det var The Border Song, blandt andet, som duet med en af pigerne. Og rigtig stor fornøjelse. Så fik jeg også en solosang, som hed Sorry Seems to Be the Hardest Word. Ja, den er smuk. Ja, og den nåede jeg at synge hver eneste gang. Var du ikke bange for, at stemmen knækkede? Eller hvad gjorde du? Altså, var du bange for de her ting med at stå på scenen? Eller gik det over ligesom med tiden? Fordi de spiller jo forestillingerne mange gange. Altså, der hvor jeg er mest nervøs, det er til premieren. Altså, der er det premiere nerver. Det skal jeg selvfølgelig være der. Det skal det. Ja. Det gør også det der ekstra. Men også altså, fra gang til gang, der altså, jo, der var nerver, men det var ikke sådan, at det blev til frygt for at gå ud for sig. Nej, det kunne godt være i det, men det var ja, nervøsitet, som er en naturlig ting, ja. Som også godt må være der. Ja. Synes du, Jimmy, nu har jeg selv prøvet at spille teater en gang, ja. Synes du, det er sværest at spille foran et publikum, du ikke kender, eller hvis der sidder nogen i salen, du kender? Altså, nok det sidste, vil jeg sige. Det tænkte jeg meget over. Jeg spurgte nogle forskellige mennesker, og det var meget forskelligt, hvad folk tænkte omkring det. Ja, altså det er sådan, at jeg blev også overrasket af min familie på et tidspunkt, da vi spillede Circle of Life. Fordi det er sådan, at på scenen, der kan man kun se ganske, ganske kort frem. Men så på et tidspunkt, så skal vi altså også længere ud på scenen. Jeg kan ikke huske, hvilken nummer det var, men det skulle vi i hvert fald. Og der ser jeg altså lige pludselig, at der sidder min far og mine brødre og min bedstemor. Scheiße! Okay, der bliver nærmere altså bare helt oplevet lige pludselig. Ja, for nu er der nogen, der er tæt på en på en helt anden måde, ikke? Ja. Men det gik altså, godt? Ja, det gjorde det. Og hvor mange gange spillede I cirka? Det er et godt spørgsmål. Det er, jeg tror, en halvanden måned tid eller sådan noget. Så man er meget, meget på, ikke? Ja, rigtig meget. Altså, det mest drænende, det var prøverne. Fordi, altså, der var meget vocal coaching. Kan jeg ikke det danske ord for? Vokaltræning? Altså, ja, vokaltræning, ja. Det var der rigtig meget af. Så en stemme fik jeg altså bare noget tæsk hver gang. Men det var selvfølgelig også meget, meget fedt. Ja, man udvikler sig jo, og man lærer jo noget om sig selv også igen. Ja, lige præcis. Men hvad så nu, Jimmy, altså sådan din hverdag i dag? Ja. Hvad laver du? Hvad bruger du tiden på? Jeg laver faktisk ikke så meget nu. Og det er altså jo, det her år, der har jeg set meget tilbage. Hvad for det? Set meget tilbage i tiden. Jeg har set tilbage i tiden? Ja. Og det og altså, det har været fordi, at jeg havde ikke så meget at lave i år. Jo, der har været fire projekter, og tak for det. Men der har jo også været mange af de ting, der har stået stille på grund af coronatiden. Ja, ja, hvor det præcis, præcis. Man kunne lade sig gøre mange af de her. Men altså, imellem de her projekter, der har sat mig ned og set på de her CV'er, som jeg har. Der var noget, der sprang mig i øjnene, og som gjorde, at jeg i år har taget en beslutning, som rigtig mange har sagt, jamen, det lyder som en god plan. Som en god plan. Hvad er det for en beslutning? Jamen, det er, at jeg fra næste år simpelthen har valgt at skrue altså godt ned for tempoet som skuespiller. Okay. Og simpelthen også tage færre jobs om året. Og det har sin grund til, at jeg i 2019 og 2020 simpelthen var ude i decideret arbejdsnarkomani.
Du kunne ikke stoppe igen? Altså, Jeg kunne simpelthen ikke stoppe. Men var der så meget at lave, så du sådan kunne være i gang hele tiden? Det var der. Mere end hvad jeg gør der. Men var det noget, du selv fandt, altså auditions, eller var det noget, hvor folk kontaktede dig? Eller? Jamen, folk kontaktede mig hele tiden. Så, jamen, altså, vil du være med i det her? Så? Og jeg havde ikke altså, evnen til at sige fra. Jeg havde simpelthen ikke den der evne til at sige fra. Så det blev simpelthen for voldsomt? Altså, det var alt for voldsomt. Og altså, hvis jeg nævner det tal for dig, som jeg har lagt sammen, så vil du ikke tro på mig. Jo, jeg ved, der er nogle mennesker, der arbejder rigtig, rigtig meget for dybelser. Og altså, på de to år i 2019 og 2020, der kom jeg op og lavede 86 projekter. Det er også mange. Og hvis nogle af dem var over flere dage, så er der meget. Ja. Altså, der var altså rigtig, rigtig, rigtig mange projekter om måneden. Mm. Og det er altså, også voldsomt. Det tal, det er voldsomt. Og det fik mig til at beslutte, at hvis jeg skal lave det her, indtil jeg bliver en gammel mand, så er jeg også nødt til at tvinge mig selv ned i tempo. Mm. For at det hænger sammen med virkeligheden. Ja. Mm. Fordi ellers ender jeg altså ikke ved at blive særlig gammel. Og så brænder du sammen på det. Ja. Det er der nogle mennesker, der gør, altså hvor de knikker på det til sidst, hvis man arbejder for voldsomt for meget, hvor folk må sige stop. Ja. Stand, stop. Så det er meget godt, at du har sat dig ned og reflekteret bagud og sagt, du vil gerne lave det, men det bliver med måde, ja, hvor du selv kan følge med. Det bliver højst 2 til 3 projekter om året. Og det er selvfølgelig noget af en omvæltning, men altså det føles rigtigt. Det kan man som regel mærke i maven, om det føles rigtigt, ja, den beslutning. Men udover det her med Circle of Life, vil du prøve at fortælle om et par andre sådan, ting, du har deltaget i, som har gjort impact på dig? Ja, altså, der var året efter i 2015, hvor vi spillede en teaterkoncert, som hedder Shine. Og den spillede i Vejle. Hvad er det, for den har jeg aldrig hørt om Shine? Nej, den blev instrueret af Michael Hansen, du desværre afdøde Michael Hansen. Altså, ja, det var sidste projekt, jeg lavede sammen med ham. Så det har noget ekstra betydning. Men der fik jeg også lov til at synge en rigtig 80'er klassiker. Love is in the air. Love is in the air. Ja, præcis. Og jeg har haft den på hjernen lige siden. Den sidder godt fast. Ja. Den bliver tæsket i gang gennem rigtig mange gange. Det er super sød. Jeg bliver helt nostalgisk selv, ja. Ja. Så den sang betyder også noget for mig, fordi ja, at det minder mig om den tid, ikke? Var det også en musical, altså for nu siger du, at du sang igen? Nej, det var en teaterkoncert. Teaterkoncert? Ja. Jeg kommer til at blande lidt sammen cabaret, teaterkoncerter og... Ja, det altså... Indeholder musik. Don't blame yourself. Altså det, der er rigtig, rigtig mange genre. Så man kan godt komme til at blande det sammen. Ja. Det gør ikke noget. Men ja. Men udover Shine, ja, og Circle of Life, er der en mere, du vil fortælle om, som også som du har været rigtig glad for? Ja, det er en musical. Ja. Og det var en musical, der hedder Askepot, hedder det. Askepot? Askepot, ja. Mm. Ikke Askepop. Nej, for den kender jeg jo også godt. Ja. Mm. Med Aske Potts, som vi lavede i 2010. Ja. Der spillede jeg også ensemble. Ja. Men det var bare god. Det var bare altså sød historie, dygtige skuespillere. Og her refererer jeg ikke til mig selv. Det må man godt. Man må godt sige, at jeg gjorde det også godt. Gjorde det udmærket. Nej, men altså... 100% seriøst. Nogle rigtig dygtige skuespillere. Gode kollegaer, som jeg har haft kontakt med siden. Og nogle har jeg da også arbejdet med før den her musical. Blandt andet Peter Beyerholm, som jeg også arbejdet med på Skatteøen, som var mit første musical i Drønter Teater og regi. Ja. Det var helt tilbage i 2007. 14 år siden. Ah. Ja, tiden går. Ja, hold nu. For delen. Så det er 14 år siden, plus flere måneder.
plus Flemming. Ja. Ja. Men du har været med en del, som har gjort et stort indtryk på dig. Helt afgjort. Men Jimmy, der er også det her med, som du siger, nu har jeg selv set det. Det er vist ved at være 2 år siden, cirka. Nede på Toppers, hvor der var det her stand-up. Og jeg tænker, at det kræver mod, fordi... Ja. Altså, der var, jeg tror, der var en 6-7 stand-up-komiker på sådan en aften. Og vi går ind som gæster, og der er propfyldt, og så er den her scene. Og som vi også har forklaret, så er det jo det, man kalder en æselaften. Og det betyder jo så nye i faget. Altså folk, der prøver ting af og materiale af, og ser, fungerer det og virker det. Og der får du en af dem. Ja. Hvad har fået dig til at skifte over i den også? Altså at være så kreativ og tænke, det skal jeg også prøve. Altså, det var sådan lidt tilbage i 2007-2008 stykker. Der blev jeg meget interesseret i stand-up. Var der en speciel stand-up-komiker, du så, som måske inspirerede og tænkte, det er delt med sjov? Anders Mattesen. Ja, han er dygtig. Blandt andet Thomas Hartmann, ja. Som jeg sidenhen har haft som coach. Ja, når han er coach i dag. Ja. Ja. Og Brian Mørk også. Der er rigtig mange. Så tænkte jeg, det vil jeg sgu da gerne prøve. Og der er gået sådan, okay. Altså. Men hvordan sætter man sig ned og laver det bedste materiale til sig selv? Altså at tage udgangspunkt i sig selv i forhold til at være sjov. Fordi hvad er at være sjov? Det er jo relativt svært at beskrive. Ja, altså lige præcis hvordan man gør det, det er jo, altså lige så mange komikere der er i verden, jo, altså lige så mange måder er der at gå til jobbet på. Så det er lidt svært at svare på. Men altså, nogen tager udgangspunkt i observationskomik, det vil sige, når man har observeret noget, og man siger, det var sjovt her for den anden dag, der kom jeg forbi et skilt, hvor der stod, cykler fjernes uden ansvar. Uden ansvar? Selvfølgelig skulle der... Nej, det var med ansvar. Du har sgu da ansvaret for at fjerne min cykel, mand. Ikke? Noget. Jo, men er det ifølge dig, er det så bedst at tage noget fra sit eget liv og finde en komik i det? Altså, i forhold til at den måde, man leverer det på. At folk måske kan høre en ægthed i historien bagved. Fordi jeg har hørt komikere fortælle om, at de tager udgangspunkt i dem selv. Eller nogen, de kender i nærheden af, som har oplevet noget sjovt. Sådan, at de selv kan reflektere. Eller, ja, ja altså, at de kan kende det. Ja, altså man tager sit udgangspunkt i sig selv. Altså, det er sådan lidt en mix and match mellem de der genre. Men altså, der er mange komikere, der taler ud fra sig selv. Og på den måde, så bliver det også lidt mere ægte, og lidt, man kommer også lidt tættere på komikeren, ikke? Det er i hvert fald min mening. Ja. Frygter man ikke, Jimmy, når man stiller sig op og prøver sig selv af som stand-up-komiker? Fordi der er man altså, der er man direkte i spotlyset. Kun dig. Frygter man ikke, altså det vil jeg gøre. Frygte, at hvad hvis jeg ikke er sjov? Fæder den ikke? Er det ikke en tanke, der banker hårdt på en? Jo, altså. Man er afhængig af, at hvis man skal lave noget i den, så er man afhængig af, at folk griner. Ja, det er jo det er rigtigt nok. Ja. Altså, men det der er det svære, når man sidder derhjemme og laver materialet, det er jo, at altså, det er jo hårdt og kontant, når du er ude og teste, ikke? Altså, kan folk lide det her? Kan folk ikke lide det? Griner de? Det er det, der er det allervigtigste. Det tester, ja. Ja. Men det kan man jo aldrig vide, før man kommer derud og prøver det. Nej. Og det er den barske virkelighed, fordi man kan sidde derhjemme og tænke, fuck, det er genialt, det er. Og så kommer man ud og laver det, og der er ingen, der griner. Ja, men den skal man jo kunne tåle, og den skal man kunne tåle mange gange, ja. For at nå nogle vegne, og man er nødt til at tage de knups, det giver, ja. Hvis man vil nogen sted hen med det her, ikke? Ja, fordi hvis der er en joke, der ikke fungerer, så kan man sige, så kan man enten gøre det, at man lægger den på hylden i et rum et stykke tid, og så prøver, eller kig på den og sige, okay, er der noget i formuleringen på den, der er forkert? Måske har man
og så det på en diktafon eller altså sin telefon, kan lige høre den igen og tænke, ah, der var måske noget i formuleringen, der kan laves om, og måske tage andre kollegaer med på råd, fordi to hjerner tænker bedre end en. Ja, ja, altså det kan give en anden anskuelse. Ja. Men så det, du egentlig mener, det er, at man kan godt lægge den på hylden, men sige, at man behøver ikke smide den væk. Nej. Man kan godt lægge den på hylden til videreudvikling, eller en anden måde at præsentere den på. Ja. Hvad, ifølge dig, er det så noget, man ikke kan joke med? Hvor går grænsen for dig? Det er jo meget forskelligt, hvem du spørger. Altså personligt vil jeg sige, at man kan den. Altså, hvis man finder den rette vinkel, kan man lave sjov med alt. Altså, jeg tror ikke, du kan finde et emne, hvor du ikke kan lave det sjovt. Jeg har hørt, at der er blevet sagt, at de her Zulu Comedy Awards, som jeg også ser, det plejer også at være ret skægt. Men der har hørt nogle komikere udtale sig, også om, der er blevet spurgt om samme spørgsmål, som jeg lige har spurgt dig om, som siger, jamen, også som udgangspunkt kan man lave sjov med alt, bortset fra, det er sådan, det der mange af dem, der siger, bortset fra noget, som er en tragedie, der næsten lige er sket. Ja. Det er noget med, at det skal have en afstand, fordi så kan vi forholde os til det. Ja. Fordi hvis det var, lad os sige, dronning Margrethe, der lige døde i går, ja, så bliver det for tæt på, så vi har brug for at kunne distancere os. Ja, jeg forstår, men må jeg komme med en addition til det der kommentar? Så kan jeg jo vælge at klippe det ind eller hvad. Men altså lige en sidebemærkning. Som udgangspunkt kan man godt lave sjov med alt. Altså, lige bortset fra, altså hvis der er sket en, altså, ja, tragedie, ja, ikke? Så skal man så kigge på, altså, bliver det overhovedet sjovt? Altså, for eksempel Lady Diana stod, det bliver aldrig sjovt. Nej, det bliver kun sjovt, hvis man putter det i Dianas favør, altså ja, til hendes fordel, ja, fordi man godt kan lide hende. Ja, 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 altså, så længe, altså, det er mange folk, og nu kommer jeg lidt med en sviner, men det der er problemet med nutidens publikum, det er, at de misforstår det, vi snakker om. De hører ikke efter, hvad der bliver sagt. De holder sig kun til, at der bliver talt om børn i Afrika. Så lavede de automatisk sådan der, nå, hader du børn i Afrika? Hader måske afrikanere? Nej! Prøv at høre, hvad emnet handler om. Men det er jo også blevet en meget, meget svær tid. Fordi altså, Jimmy, jeg har jo gået helt ned på dins. Jeg har boet i København en gang. Ja. Men helt fra alle de her komikere, vi ser i dag, var 18-19-20 år. Så jeg har set dem altså, som æsler fra starten af. Ja. Og dengang, også hvis man ser nogle gamle videoklip, jamen der brugte man jo alle de her ord, som man er fyord i dag. Der må man jo sige det hele. Ja. Og altså, vi er jo inde i en tid, hvor, alt skal grubles igennem, fordi vi kan så nemme komme til at træde folk over tæerne. Ja. Der er så mange emner i dag, og det, specielt de sidste 2 år, er det blevet rigtig voldsomt. De sidste 5-10 år. Ja. I forhold til, hvad man kunne tillade sig dengang, hvor folk grinte, og vi har meget berøringsangst efterhånden, og der er også visse ting, der nærmest er forbudt at sige. Ja. Altså, og det gør det jo vel sværere for komikerverden, tænker jeg, at navigere i os. Ja, altså vi... Kan, netop tænker jeg, fordi lad os tage sådan en som Torben Chris. Han er jo sådan en, der er sådan lidt, han har jo den der lidt ro for song også. Og ja, hvis man for eksempel ikke må sige Eskimo is, ikke, eller et eller andet halløj, jamen så går han jo ind, og så laver han komik med det, fordi det er den eneste måde, som jeg forstår det, at det egentlig er tilladt at sige det på. Ja, jamen, altså... Med humor. Ja, altså, og altså, pointen i det, jeg sagde før, det var, at lad være med at dømme bare på emnet. Hør, hvad vi snakker om. Altså, hvis du bare altså, er hurtigt til at være ude på pisken og sige, nå, nu handler det om Afrika, så er de kun fixeret på det. Så øger der for noget, at du har 2 af dem. Hør efter, hvad der bliver sagt op fra komikeren. Altså, så længe at... Altså, man kan lave sjov med emnet, så længe at man ikke lader det gå ud over offeret. Altså, hvis... Altså, man kan ikke sige, det er fedt og kraft, mand. Det er ikke sjovt.
Det er sjovt, men altså, men det er sjovt, at der er en, der taber en hotdog på gulvet og ønsker at få kraft. Det er en observation, som en amerikansk komiker, der hedder Conrad Molden, har gjort sig i et af sine shows, hvor han gengiver, at han var inde i IKEA, hvor der der bag foran ham stod en mand med en hotdog, og så lige det han lægger sig frem, der, eller pølsen noget af hans hotdog. Og så siger han udfordrer ham, kraftedme. Så at man bruger altså i ordets forstand, ja. Kraftedme, ja. Siger man jo egentlig, ikke? Ja, kraftedme. Mm. At der så, kan den jo bruges. Ja, og der siger Conrad også, for at prøve at gengive på dansk, så godt jeg kan. Altså, ja, det er jo lidt voldsomt, ikke? Mm. Men, altså, den her mand har lige tabt for 5 kroners grisegrøv ned på gulvet. Og nu får han dø af kraft. Ja. Men det er fordi tingene bliver sat i perspektiv. Ja. Og at man faktisk lidt gør grin med, hvilke ord vi faktisk render rundt og bruger. Ja. Og vi er så fordømmende omkring andre ord, men ja. At vi godt kan bruge den sætning. Ja. Alligevel, ikke? Mm. Det er der rigtig mange folk, der har i sådan daglig tale og siger kraft, når de skal bande os forhold, ikke? Ja. Slår man til store tog, så skal kraft også æde en, ikke? Ja. Altså, Jimmy, har du en joke, som du har opdaget, der virkelig fungerer? Ja. Vil du ikke komme med en eller to af dem? Det er faktisk min egen. Ja. Jamen altså, jeg har lidt en åbningsjoke på det one-man-show, jeg er ved at skrive. Mm. Der først siger jeg velkommen, hej, dejligt at se jer. Jeg har virkelig været, altså virkelig glad for mig til at komme ud og være social. Altså, så sjovt er der sgu heller ikke for psykiatrisk afdeling. Så altså, man skal tænke, at der har du været længe? Altså sådan en åbningsjoke, kan man kalde det. Har du prøvet den af derude? Ja, jamen, altså, det har faktisk fungeret meget fint. Mm. Og altså så er det sådan lidt ligesom for at få lidt gang i grinet. Det er ikke en killer joke, men altså. Men den virker. Den virker. Mm. Den giver lidt. Ja. Det er en god starter. Ja. Og så kommer der er et monster, som jeg kalder dem. Det er, at jeg taler lidt om, at jeg er født, hvad hedder det, psykisk handicappet. Og jeg er født for det handicap, jeg selv har døbt for Emil fra Lønneberg møder Morten og Peter-syndromet. Ja. Så du ser dig selv lidt som sådan en blanding, eller? Ja. God blanding. Nu nævnte du selv, hvad sagde du, psykisk handicappet? Ja. Mener du det? Ja, 100%. Hvordan vil du prøve at beskrive? Fortæl, hvad du tænker. Jamen altså, jeg er født det, der hedder udviklet til noget. Mm. I en eller anden grad. Men ja, det stopper dig jo ikke på nogen måde, Jimmy, og det er derfor, jeg synes, at du er sådan en fantastisk person omkring, at du har rigtig meget mod. Du klør sgu på. Ja. Altså, for jeg, uanset hvad jeg næsten har set, jeg har jo set dig mange gange, og tænker, der var Jimmy også. Men der var han lige statist i en film, der var han lige der. Der var han lige til stand-up, og tænker, du kommer rundt, men du siger også, du har arbejdet rigtig meget. Ja. Det fortalte du før, det var for mange timer. Ja. Men du siger, det er jo teater og film og uddannelsen, du brænder for. Mm. Hvornår tror du, det kan lade sig gøre? Fordi hvis vi snakker om, når det er private teaterskoler, så koster det. Det koster, ja. Ja. Altså. Hvad vil være sådan en realistisk skud på tasken? Altså et slag på tasken, det vil være. I forhold til sådan en fremtidsperspektivering. 15 år måske. Om 15 år? Ja. Mm. Okay. Så du arbejder dig hen af, ja. Stille og roligt, ja. Og gør det, du holder af. Mm. Altså. Har du noget nyt på beding? Altså, der skal ske sådan nu her, i det nye år? Ja, altså, jeg kan jo løfte sløret på, at jeg selv er i gang med at udvikle en ny form for hørespil. Mm. Hvor jeg simpelthen vil vise dubbingstudierne derude en gang for alle. I skal høre mig, fordi at jeg altså har simpelthen flere stemmer, end I tror. Og det, ej, er det ikke noget, vi kan få en smagsprøve på?
Hvordan kan man forklare det, at man har flere stemmer end Thor? Er det i forhold til at være at imitere Mickey Mouse og forskellige typer, som vi kender, eller er det bare generelt? Jamen, altså, det, altså, når jeg mener, at jeg har flere stemmer i mig, end, end de tror, så er det ment sådan, at det, altså, jeg kan lave andre end min egen stemme. Og det betyder så også, at jeg skal lave nogle forskellige karakterer, som så bliver flettet ind i de her historier. Jo mere karakteristisk de er, jo bedre. Og det gør det også meget mere sjovere at gøre. Må vi ikke prøve at høre et par af de stemmer? Bare sådan frit fra leveren, kalder man det. Altså, jo, skatter. Det var Johnny Bravo, der kom derovre. Han skulle høre, baby, hvad står man? Skal vi danse her? Gider du ikke gå væk, tak? Hun prøver sig ikke at spørge mig spørgsmål her, ikke? Så, farvel. Men altså, en af dem, jeg har lejet, hedder Jim. Og han har været jeg er tysk ansat i Düsseldorf og har arbejdet i julekalenderen sidste år, hvor han ikke fik lov til at sige noget som helst. Blandt andet. Jeg synes, det er super fint, for man kan godt høre, at du ligesom har en debat. Det er lidt ligesom at sidde og høre en film. Altså uden billede på. Nu så jeg altså dig, ikke? Men man skal ligesom forestille sig. Og man kan godt høre, at du kan nogle forskellige stemmer. Er du god til tysk? Semi. Simpelthen, for der kom noget tysk dialekt ind over her. Ja, det er jo noget, jeg har øvet mig på. Og altså, jeg har lavet på et tidspunkt en form for kortfilm, et hørespil, om man vil. En 3-4 minutters penge, bare det. For jeg lavede faktisk samtlige stemmer, der var at høre. Så her er alt lige fra fortælleren til Jim til Tim til en, der hedder François, der kommer for at stjæle kronen fra kongehuset, og så ender en kraftedme med i Kolding. Mærkt. Men i hvert fald tak, fordi du ville lige give os en lille smagsprøve på det, fordi det kræver også mod, Jimmy. Det der med at bare slippe sig selv og tænke, at der er lige nogle kameraer rettet mod mig, men jeg tør godt. Altså, det skal du have. Der er mange folk, der bliver mega forlegne og trækker sig, men du har trænet selv lige og stiller dig ud. Har du nogensinde oplevet, hvor det gik galt, og du tænkte, så, nu røg klokken ned? Jamen, så trækker jeg også på improvisations hvad hedder det, erfaringen. Jeg har også dyrket meget improvisation. Så, det er sjovt, improvisation. Ja, præcis. Og altså, jeg har fået en del erfaring inden for det. Så hvis klappen skulle gå ned, så kan man bare lige gribe det bedste, der lige kommer til en og sige, ja, det kunne godt lyde lidt mærkeligt, men tilbage til sporet. Og så du forstår at gribe den, ja. Hvis det skulle ske, fordi det kan jo ske for alle. Ja, præcis. At den lige pludselig ikke, at hun kommer, så lige pludselig svigter, men hvis du får blackout, ja. Kommelsesmæssigt, ikke? Jeg kan faktisk fortælle dig, at jeg spillede med Alle Sømænd er glade for piger. Ja. Og vi spillede det jo mange aftener. Og den dygtige Marco der, ja. Som jo har skrevet stykket, jeg synes, det er et mega fedt stykke, han har lavet. Noget af det sidste, han skal, det er faktisk hoppe op på en af de her tynde borde. Sådan tynde. Og der skal han stå og sådan rap, sådan en sømandssang. Ja. Og vi var vant til, for nu har vi gjort det så mange aftener i streg. Og så lige så var der ikke nogen stemme, hvor vi kiggede alle sammen tænker. For vi skulle stå og danse og sådan noget, og lave sådan arme imens og sådan noget. Der skulle være gang ind på scenen, for det var den her druksang. Ja. Og der kom ikke nogen stemme. Og så er der en, der hedder Iben, som er så dygtig, så hun fanger sig, men hun når simpelthen at se op på Marco. Han har ingen luft. Nej. Han har mistet den, fordi han har givet den for meget gas. Ja. Så den var væk stemmen. Ja. Og vi andre kigger sådan lidt forbi på hinanden, og begynder med det her, og så begynder hun bare, wait. Så får hun sat noget ligesom lyd på, ja. Så det egentlig bare flyder, fordi der er ingen andre, der opdager det, andet end dem, der kender stykket. Nej. Det er jo kunsten der med at gribe hinanden også, ikke? Ja. Hvis der er en, der får et problem eller andet. Ja, præcis.
Har du oplevet nogle situationer, hvor du har måttet gribe nogle andre ting, som er lige til den? Det har jeg faktisk. I 2007, der var jeg med i Skatøen, som sagt. Og der er der en scene, hvor der er noget dialog mellem en sømændene og John Silver. Og så skulle Erik Foss, som spillede den her rolle, sige en bestemt replik. Og den replik falder ikke. Og jeg går til, er det ikke sådan cirka nu, eller noget? Og kan lige at viske ham i noget, og hvad med en sang, så? Og hvad? Så, hvad med en sang? Så, og så faldt konflikten selvfølgelig. Så der har været nødt til at lige at træde ind og gøre et eller andet, når man kan se, at nu kører det den gale vej, eller det kører skævt. Ja. Men det kan være en stor støtte for en, når man står der på scenen og lige får en lille hjælpende hånd, ikke? Ja. Så min teori er, jo bedre man kender stykket, jo bedre. Jo nemmere er det også at være lidt mere fri, ikke? Jo. Der var jo også en genial redning af en af de lidt, kan man sige det uden for nærmere, lidt ældre skuespillere, som spillede, jeg mener det var, det er så længe siden. Jeg kan huske navnet på dem. Det gør ikke noget. Nej, men altså, en af de lidt ældre skuespillere, han havde ude i kulissen glemt det kort, som han skulle have været ind til scenen. Det kan ske for alle. Og så kommer replikken, som den skal, fra Dr. Lipsy, hvor den anden så spørger jo, jeg har ikke kortet, doktor, kan I klare dem uden? Altså der tænkte jeg, respekt, mand. Ja. Altså, det var fandme godt hurtigt tænkt. Ja. Altså, der var en, der havde erfaring fra enten impro eller bare kurerede situationen lige her. Det var godt gået. Det var godt gået. Har du set det med Jimmy? Vi har grinet Puk og jeg, vi har grinet meget af dem. Af de her, jeg tror, de her specialklassen. Ja. Hvor specielt det her ene impro-stykke, de har lavet, hvor vi ved godt, de har trænet mange gange, men hold op, hvor er det komisk at se det her med det her, hvad kalder man det, en tegnsprogstolk, der står der bagved den ene gut der, og den anden fortæller om nogle kedelige emner og sådan en, egentlig, men det er blevet lavet så sjovt. Mm. Altså, det kan noget. Ja. Det synes jeg. Har du ikke grinet af det? Jo, altså jeg har set specialklassen med, og de var sindssygt gode. Ja. Altså, og de kan jo det her, fordi lige pt. Der kører de faktisk for eksempel på det her med politik, som der er rigtig mange, der er uenige om det ene eller andet, og alle mulige skandaler og ting og sager. Mm. Men de laver den her, der hedder, hvad så Palle, eller det er Palle, når Palle ringer ind. Mm. Og Palle har i folkets øjne sådan set lov til at sige hvad som helst. Ja. Han svinede faktisk folk til rigtig groft. Men måden Palle taler på, igen det med at bruge sproget, og omforme sin stemme, så får Palle lov til at svine stort set alt og alle til. Uden at nogen sådan egentlig bliver sådan synderligt fornærmet. Ja. Det er min oplevelse. Hvad tænker du? Jamen. Det er der, hvor vi siger, humor gør mange ting legalt. Ja, det er der. På en eller anden måde. Altså, så længe man har klimt i øjet, så længe man kan se, kan der jo se gutterne, for det er jo sådan talet, når Palle ringer ind. Ja. Nå, okay. Ja, det var meget, når vi så stod det. I forhold til comedy, ja. Er der nogen, nu snakker vi lige om dansk comedy, er der nogen amerikanske comedians, du er helt solgt til? Eddie Murphy, blandt andet. Den gode gamle Eddie. Jo, god gamle Eddie. Er det filmene, eller er det ham på scenen, for jeg har aldrig set hans tv-show? Både begge dele, kan man sige. Altså, jeg har også set hans film, der stod på store kroge. Og imponerende, han kan spille alle roller. Eller ikke alle roller, men rigtig mange roller. Jeg elsker den her Coming to America, den er altså også sjov. Ja, den er også god. Den er rigtig skæg. Ja. Godt ting, ikke? Ja. Og Dr. Dolittle er også virkelig. Den er ikke for set. Nej. Ej. Det skal man være opfordret til. De er super gode.
Altså super godt lavet med talende dyr, ikke? Det er virkelig fascinerende. Så Men ham kan du godt lide. ja. Og så Mike Myers, som lægger også stemme til Shrek i de amerikanske. Og så, hvad er der flere? Jeg kender ikke så mange amerikanske. Jeg ved, hvordan de ser ud, men jeg kender ikke deres navne. Nej. Men, Hvorfor tror du, Jimmy, at det er sådan inden for comedy-verdenen? Hvorfor er der ikke ret mange kvinder? Nu kommer jeg med det her, der hedder, fordi jeg har selv tit tænkt over det, fordi altså, i Danmark har vi jo Linda P. og hende der, hvad hedder hun, Jen, de nyere. Ja. Det er jo ikke ret mange, der sådan står på scenen af kvinder. Nej. Og er sjove. Er vi bare ikke sjove? Altså, der vil jeg gerne lige for at være alvorlig et øjeblik, lige sige, altså, jeg synes, det er noget direkte bullshit, for at sige det lige ud, at kvinder ikke er sjove. For jeg har set så mange serier, så mange film, og så mange stand-up shows, hvor kvinder er hovedrollen. Og de er mega sjove. Ja, der er hende, der hedder, jeg tror, hun hedder Elizabeth McCarthy. Eller noget i den stil. Har ikke hørt om det, men okay. Der griner jeg altså også. Ja. Altså, der er altså sindssygt mange kvinder derude, der er sjove. Helt fra hjertet, der Men er du ser sjove. dem bare næsten aldrig, i hvert fald i Danmark, på scenen. Nej, det er rigtigt nok. Men altså, vi har, jeg ved ikke, om hun stand-up kunne gøre, men Lise Bostrup. Ej, jeg tror, hun er skuespiller, men hun har Jamen, lavet hun kom. er også, hun har et vist komisk talent. Ja, men hun har også lavet comedy, blandt andet. Og, jamen, altså, Men vi er enige om, i forhold til branchen, så er det meget få kvinder der. Og jeg har altid tænkt på, hvorfor, fordi jeg synes jo, der er rigtig mange sjove mænd og kvinder, men jeg har altid undret mig over, hvorfor de ikke står på scenen med flere kvinder og er Ja. sjove. Og Ja. jeg ved det ikke. Jeg tror nok, jeg ved hvorfor. Ved du hvorfor? Jeg tror, det er fordi mændene, de er så bange for dem derhjemme. Det tror Så vi må ikke være sjov. jeg. Det er lige vores kamera derhjemme der kommer lidt input, kære Puk. Men er det ikke rigtigt? Altså, og det, jeg er ikke den der er tilhænger af, der hedder, vi skal være halv mænd og halv kvinder. Det er ikke min tanke. Fordi hvis der bare er flest sjove mænd, så er det bare sådan, det skal være. Men vi kan da ikke forklare det at sige, at vi har nogle gange mødt nogle kvinder, der også er mega sjove. Men vi kommer ikke lige derop at stå. Er det, tror du, fordi vi ikke tør? Eller er det, fordi det er måske en verden, hvor den er lidt Altså, mandsdomineret? der har været en snak om, at en af de mulige grunde til, at der ikke er så mange kvinder i stand-up-branchen, det er, at de måske er bange for at fejle. Altså, de har simpelthen i forhold til sindssyge høje krav til sig selv. Men burde det så ikke være det samme i skuespillerbranchen? For der er jo lige mange mænd og kvinder, cirka, eller half and half. Jo. Fordi der kan man også være bange for at fejle. Jo, men altså, fordi altså, forskellen på skuespil og stand-up, det er, at når du stand-up-komiker, så er du fuldstændig i gåseøjne, nøgne, helt nøgen. Altså, du har ikke noget filter, du kan gemme dig bag. Altså, jo, du har en facade måske, men altså du kan ikke tage en maske på, ligesom du kan i skuespil. Altså, både en fysisk og psykisk maske, ikke? Altså, når vi skuespillere går ind på scenen, så skal vi jo afspejle virkeligheden. Og jeg tror bare, at stand-up, det kommer måske lidt for tæt på. Det er et meget følsomt emne, det der med, fordi jeg kan huske, der var en komiker, jeg kan ikke huske, hvad han hed, som engang skrev, pas på med at stille op på en scene og være, eller og tro, du er stand-up komiker, fordi en eller to af dine venner siger, du er sjov. Fordi det er ikke ens betydende med, at man er verdens bedste stand-up komiker. Men vinde, altså, hvis man har lysten til at prøve sig. Og nu siger jeg også noget, som er sådan lidt upopulært, men som jeg tit har tænkt. I forhold til stand-up comedy, hvor jeg tænker, jamen, altså enten så er det jo sådan en Linda P-type, og jeg synes, hun er skide sjov.
Men så skal man være sådan et lesbisk tomboy, så man skal være drenget igen som kvinde. Eller skal, så skal man være sådan lidt og kraftig. Ellers, du ser selv en smuk ung kvinde stå der. Der skal altid være sådan et eller andet med, at man skal være sådan lidt plump. Eller også så skal man være sådan lidt baggy pants boy girl. Tom girl. Ja, altså, det kan man jo sige. Men altså, jeg ser så flere kvindelige komikere, som altså er lige så anvendige som du og jeg. Hvad står HOT for på din bluse med det her teater? Horsens Amatør Teater. Og der er du også tilknyttet? Ja, men det er længe siden, jeg har lavet noget for dem. Giv mig her til sidst her, ikke? Ja. Jeg runde af. Dit tv, vil du prøve at ramme op, som du kan huske det? Hvor lang tid har vi? Jamen, altså bare sådan i grove træk, du ved. Ja, altså, indtil nu, der har jeg lavet en hulens masse tv-programmer, en hulens masse tv-serier, streaming-serier, og jeg er også nogle til rigtig meget. Så er der en håndfuld kår, en håndfuld spillefilm. Rigtig mange kortfilm. Jeg tror, vi er op på 25-26 stykker. Så har vi reklamefilm, musikvideoer, og dubbing. Ikke endnu. Er du glad, men vil du gerne? Vil jeg gerne, ja. I hvert fald udlandet. Ja. Og hvad har vi så mere? Og stand-up. Er du også i gang med? Ja. Så der er rigtig mange ting på. Der er rigtig mange ting. Mm. Men også ting bag mikrofonen og alt det der. Sceneproduktioner, hvad ved jeg. Så jeg har 3 CV kørende, så der er rigtig meget. Så til sammenlagt, der er der faktisk over 150 opgaver. For opgaver på CV'erne. Du er modig, synes jeg. Og til andre folk, der sidder derude, Jimmy, lige her til sidst. Ja. Vil du ikke fortælle, hvis folk sidder og tænker, det der, det gad jeg godt at ture og prøve. Hvor starter man hen, hvis man gerne vil lave sådan noget her? Altså mit råd til dem, der gerne vil prøve kræfter med skuespillet, det er, at man er ind i nogle lokale skuespilleklubber, teater scener blandt andet, og få opbygget noget erfaring. Det kan være, at I laver jeres egen kortfilm med nogle venner, eller et eller andet, laver et teaterstykke, laver noget improvisation, bare i form af opbygget noget erfaring. Og så en ting, der er rigtig vigtigt, det er, husk at nyde processen. Det er det, I lærer allermest af. Og tag et godt råd fra mig. Ha' ikke så travlt, så du glemmer at nyde det. Tak for det, Jimmy.